Hvad er din umiddelbare oplevelse? Hvad er din oplevelse herude? Hvorfor er du herude? Oplevelsen? Ja, jeg mener, at man bør have mere plads til folk generelt i landet, og landet som vores land. Og så derfor så besætter vi en vej, som der ikke er blevet gjort noget ved i mange år. Synes du, der mangler sådan nogle pladser i København? Ja, specielt som de prøver på at fjerne flere og flere selvfølgelig. Det er jo, man kan sige, det har været højere aktuelt de sidste 4 år efterhånden. Hvad er det fede ved sådan nogle pladser her? Jamen altså, det er det der med, at der er plads til frihed under ansvar over for fællesskabet. Der er plads til, at man kan dumme sig og tage ved lære af sine dumheder. Der er plads til, at man kan udfolde sig og være kreativ. Der er plads til, at man kan udforske både den ydre og den indre verden. Altså. Hvordan styrer I det hernede? Er der nogen, der styrer det, eller er det bare de fællesmøder, hvor I mødes, og så der er ikke nogen, der styrer noget decideret her. Det er netop det. Det hele det startede som at være det var egentlig ikke meningen, at gaden skulle besættes helt på den her måde. Det var simpelthen bare noget, der skete af sig selv. Det startede som en aktion, bare en enkelt aktion, og som bare skulle være et eksempel til omverdenen om, hey, prøv at vågne op, ikke? Altså, eller et par dages aktioner i hvert fald, ikke? Men folk, de mødte altså lige pludselig talstærkt op og begyndte at slå sig ned ordentligt. Og der begyndte lige pludselig bare at ske en lækker forvandling, altså det var... Så det startede som en gadefest, som der står? Ja, det gjorde det faktisk. Det startede som en gadefest. Okay. Og så alt det skete i fællesskab. Der er ikke nogen, der har taget personlige initiativer, eller taget noget. Alt det er blevet besluttet sådan, hey, skal vi ikke gøre sådan? Jo, lad os alle sammen gøre sådan. Okay. Og det har været alle, der har kunne gøre det, og har gjort det. Hvis nu det blev lukket ned, hvad vil I så savne mest? Det hele. Hvad er sådan en umiddelbar oplevelse for eksempel herude? Altså det at komme herud? Nå, altså det er jo super fedt det herude. Jeg kom herud her det er fredag sidste weekend, og så boede jeg ude hele weekenden, og vi gik i gang med at bygge. Jeg har en stor tømmerflåde derude og en hytte, og det er super, super hyggeligt. Jeg aflyste alle mine aftaler den weekend, og så tog jeg herud, da jeg fandt ud af, at det var her. Altså, det var Helene, der slæbte mig med herud. Og så gik vi i gang med at bygge, og så blev jeg bidt af det, og så kom efter arbejde hver dag herude. Og det, jeg synes, det er skide hyggeligt. Det er brud i hverdagen. I stedet for at sidde hjemme foran fjernsynet eller computeren, så kom herud og bygge, være kreativ, få sig en masse fede idéer og tanker om ting, man kunne lave, og ting, det kunne være fedt at lave osv. Så jeg synes, det er rigtig fedt det herude. Det er lidt en voksenlegeplads. Jamen altså, det ved jeg ikke. Jeg er kommet på Christiania i lang tid, og i Ungarn, og har været med i ungdomshusbevægelsen. Og vi trængte til et sted, hvor vi kunne få lov til at lege lidt, og være kreative. Og nyde det gode vejr. Nyde det gode vejr, og sprede noget kærlighed og noget karma til folk, og sortere vores affald forhåbentlig, og være lidt sådan fornuftige i det på den fede måde. Og så er det bare fedt at få lov at bygge et eller andet, man aldrig nogensinde troede, man skulle komme til at få lov at bygge. Og nu har vi bygget en sommerflåde. Nå, men altså, jeg synes, der burde være plads til sådan noget som det her, fordi København er jo stor nok, og hvad bliver det ellers brugt til? Det er jo bare super fedt at kunne komme ud og lege, nyde det gode vejr og hygge sig. Jeg tror, det bliver en rigtig fed sommer herude. Altså, og det her det er lidt firkantet spørgsmål, jeg har fået pålagt, men altså, har I nogen idé om, hvad det kan bidrage til København? Altså, hvad kan det gøre for København? Folk, som kommer ud og kigger, er jo interesserede og stiller en masse spørgsmål, og de oplever noget nyt i hverdagen. Altså, i stedet for, at det hele det bare er betonbygninger og trafik og mylder inde i byen, jamen, så kan man komme herud og få noget luft, og få en snak med folk, se hvad man laver. Så det er jo få et brud i hverdagen. Det er det. Det er rart at kunne være udenfor og lave nogle ting udendørs, som man ikke kan gøre i sin etværelseslejlighed. Og finde ud af, at der er super mange fede mennesker, som har nogle cool idéer, og jeg tror, jeg har mødt de første 20 dejlige mennesker, som jeg ikke har kendt før. Og dem har jeg kendt nu i 6 dage, og det er fantastisk. Så det er et sammenhold, og det er et fællesskab, og det er
kreativt, men også afslappende. Ja, okay, men så vil jeg godt snakke om civil ulydighed, hvis det er. Ja. Ja, men altså, jeg synes, det her område her, det er en form for civil ulydighed. Altså, det er den samme stil, som Gandhi han kørte. Jeg kan ikke lige huske den præcise isme, som han kørte, hvad den hed. Men det handler om, at man påtvinger sig ordensmagten eller regeringens lidelser for at opnå en reaktion. Altså. Og hvis de kommer for at rive det ned her, så bygger vi bare op en gang til. Og så kan de komme og rive ned igen, og så kan de anholde os og gøre, hvad de vil. Altså. Men på et eller andet tidspunkt, så fremprovokerer vi en reaktion. Så får vi lov til at være her. Eller, ja, så ændrer samfundet sig, så vi kan være her. Men altså, det er sådan et ikke voldeligt initiativ. Altså, vi har ikke tænkt os personligt. Nu er det svært at udtale sig for alle, for det er sådan lidt anarkistisk. Men personligt har jeg ikke tænkt mig at kæmpe mod politiet og stille mig op og med brosten og monotårl. Altså. Det kan man ikke vinde en kamp på alligevel, kan man sige. Så jeg har bare tænkt mig at blive ved med at bygge indtil det. Ja, så må de komme og fjerne materialerne, rive ned, så bygger vi op en gang til. Fjerner de det, så bygger vi op en gang til. Der er masser af gammelt træ. Hvad siger du den der? Der er træ over det hele. Eller så river vi det ned for de bygninger der. Okay, det er kanonbådene, men kanonbådhusene. Ellers så fjerner vi bare noget træ et eller andet sted fra, altså. Så jeg er træt af